Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag skal vi snakke om noget mega vigtigt, nemlig hvordan du bygger muskler i fitnesscenteret, når du er helt ny. Og bare roligt, du behøver sikkert lige en Ronnie Coleman på dag 1, medmindre du spiser, træner og sover. Så man, ved du hvad, det kan du ikke komme til at ligne, bare roligt. Lad os komme ind til det. I har sikkert alle sammen stået i den her situation, hvor jeg er røvtræt af at ikke kan åbne det skide glas. Det har jeg i hvert fald prøvet. Jamen ved du hvad, skal det også være ligegyldigt. Men først og fremmest, hvorfor vil du overhovedet store muskler? Er det for at se godt ud på stranden? Er det for at åbne det skide agurkeglas? Måske. Eller er det fordi du er træt af at have arme, der ligner vådt kedeligt spaghetti? Uanset hvad, så gør muskler i hvert fald livet meget bedre. Du ser bedre ud, du bliver stærkere, og tro mig, din fremtidige bedstemorsagtige jeg vil virkelig også takke dig. Og bygge muskler, det er faktisk ret simpelt. Nummer 1. Du skal selvfølgelig træne dine muskler. Om det er nede i fitnesscenter, hvor du løfter vægte, om du er i skoven, hvor du løfter træ, eller om det er egentlig bare derhjemme, hvor du egentlig løfter dit køleskab en gang mellem frem og tilbage. Så er det vigtigt, at du træner forholdsvis hårdt. Det vil sige, at du skal altså kunne mærke, at det brænder en lille smule i muskler, for at der overhovedet sker noget. Nummer 2. Spis rigeligt med mad. Og nej, venner, jeg snakker altså ikke om kage, chips, slik, cola, burger, pizza. Jeg kunne fortsætte i evigheder. Jeg taler proteiner, kulhydrater og sunde fedtstoffer. Jeg tænker på kylling, ris, broccoli, kød, æg. Alle de ting, som mormor eller morfar siger, du skal spise masser af for at blive stor og stærk. Nummer 3. Du skal simpelthen sove som en sten. Prøv at høre, jeg ved godt, at du elsker at sidde og spille Fortnite. Du elsker at se Netflix. Men det er altså vigtigt, at du lægger Netflixen fra dig og rent faktisk prioriterer noget søvn. Det er faktisk ikke mens du træner, men imens du sover, at musklerne de bliver bygget. Så se nu at komme i seng, selvom Netflix kalder på dig. Når du starter ud med at træne, er det ret vigtigt, at du ligesom holder dig til de simple øvelser. Lad være med at lave alle de der fancy Instagram øvelser, du sikkert har set med folk, der står og laver baglæns salto, mens de jonglerer med kettlebells og jeg ved ikke hvad. Hold dig nu bare til squats, så du kan få nogle rigtig stærke ben og baller og stål. Og så lav nogle armbøjninger. Og så lav der nogle rows, så du får et ryg som et bjerg. Husk nu teknikken først. Du er her for at bygge muskel, ikke for at få en rygskade. Det er ret nemt at starte, men det er meget svært at fastholde motivationen. Her har jeg nogle af mine tips. Find dig en god træningsmarker, der kan skubbe dig til det yderste og grine af dig, hvis du vælger ikke at dukke op. Så synes jeg, du skal lave en playliste med alle dine yndlingssange. Og så skal du også lige huske, det gælder ikke om at være perfekt, det gælder om at være consistent. Vigtigste er bare, at du dukker op og gør dit bedste. I har sikkert hørt en masse myter derude med, at meget vægt det skaber alt for store muskler, og nej, på ingen måde er det rigtigt. Store muskler, det kræver rigtig meget tid, rigtig meget hård træning, rigtig meget søvn, rigtig meget mad, kræver rigtig mange ting. Og jeg kender sikkert nogen, der siger til jer, at proteinshakes er doping eller er farligt. Og prøv at nej, den bedste måde jeg ligesom kan forklare, hvad en proteinshake er på. Du tager en kylling og vand, putter den i en blender og blender det og drikker det. Sådan jeg bedst vil beskrive en proteindrik. Det folkens, jeg håber I har nyt at se med, og forhåbentlig har det givet jer en lidt forståelse af, hvordan I ligesom kommer i gang med jeres træningsforløb. De 3 vigtigste pointer: få masser af søvn, få masser af god træning og få masser af mad. Så husk at like, meget gerne subscribe også faktisk. Det her, det var meget en guide til, hvordan du kommer helt i gang med træningen. Jeg laver snart en guide til, hvordan du, ligesom, når du er lidt mere inde i det, hvordan du bygger endnu mere på din træning. Tak fordi I så med. In this life I gotta get rich, I can't be broke.